Er du gravid? Er du gravid? Hvad? Ja. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg begyndte altid at sige godmorgen, fordi jeg altid filmer fra morgenen af. Men hej, det er sikkert ikke morgen, når du ser den her video. I dag, der skal vi lave en meget anderledes video. Jeg skal simpelthen blive gravid. Jeg skal være gravid i 24 timer, ikke sådan literally, men jeg har købt sådan en her tyk mave her. Det er i hvert fald sådan en oppuselig mave. Lad os i hvert fald satse på, at jeg ikke kommer til at se sådan noget. Udover at jeg har bestilt en fake mave hjem, så har jeg også bestilt noget mamma-tøj hjem fra H&M. En kjole, nogle mavebind, tror jeg det hedder. Lidt forskelligt gravid-tøj. Så ja, i dag skal jeg simpelthen være gravid. Super interessant. Jeg tror også, jeg prøver at komme til at leve lidt som en gravid i dag. For eksempel at spise nogle gode og store og sunde måltider. Måske i hvert fald. Jeg prøver lidt at søge på Google, hvordan man skal leve som gravid. Måske skal jeg lave en workout som en gravid i dag. Men lad os pakke det her op og lige se, hvordan det ser ud. Og så skal jeg jo også i maven, skulle jeg til at sige. Ej, det lugter mærkeligt. Ej, nej, nej. Ej, hvor ser det grimt ud, det her. Det ligner en anden hagesmæk eller sådan noget. Det var også derfor, jeg bestilte de her mavebind, fordi det skal ligesom uden på den her. Så kan det være, at man ikke så nemt kan se, at det ikke er hud derinde under, hvis det ikke giver nogen mening. Nu får vi se, hvor fake det kommer til at se ud, når jeg kommer i det her. Så fik jeg pudset den her mave op. Altså jeg føler mere, at det ligner et æg. Og så føler jeg også godt, at det kunne ligne sådan et pink skildpaddeskjold. Den kan bruges til meget mere. Men i dag skal vi simpelthen bruge den som en gravid mave. Så havde jeg som sagt også bestilt noget hjemme på H&M. Først har vi de her mavebånd. Okay, sådan her ser de ud. Det ved jeg godt nok ikke, om kan lade sig gøre det her. Det finder vi ud af, men den skulle gerne kunne nå uden om både mig og den her mave. Tre af dem havde jeg bestilt. Det er vist kun meningen, at man skal have en, men jeg tænker bare, at nu flere jeg får på, nu mere ægte ser det ud. Og så har jeg så også bestilt en kjole. Mamma kjole. Og den er faktisk sygt pæn. Overvej lige det. Skal jeg ikke bare lige kæmpe mig i den her mave og i den her kjole med de her mavebånd. Ja, hvad filer der mening her? Ej, jeg har fået hække. Nå, men jeg tænker faktisk, hvis jeg får sådan en mavebind på, så burde den lidt holde maven her. Ej, okay, det er faktisk okay det her. Jeg kan næsten ikke få mine ben op lige nu. Prøv at se den der delle, den har lavet der. Jeg burde virkelig have taget en undertrøje på, nu klistrer det her bare fast. Jeg er faktisk ret tilfreds med resultatet. Det fungerer ret godt med de her mavebind. Jeg magter heller ikke at hikke. Jeg kan faktisk godt vende mig til det her. Nå, hvad synes I? Og mamma Jasmine. Altså, hvis jeg var gravid, ville jeg gerne gå i den her kjole, vil jeg sige. Virkelig cute. Nå, Vixen, er du klar? Ja. Jeg burde også prøve at ringe til min mor senere og være sådan, hej mor, jeg er gravid. Og der kommer bare sådan en zombie. Jeg synes, det er chok. Ja, den er stor, ikke? Den var alt for stor. Men jeg tror ikke engang, den er alt for stor. Den er alt for stor. Så lille dig, du vil ikke have så stor en gravid mave. Det tror jeg seriøst ikke sagt. Åh nej, nu kommer mennesker. Ej, hvor pinligt. Ej, det er pinligt. Ej, hun kiggede virkelig ind. Kan man ikke puste den lidt ned? Jamen, den skal være så stor. Det der, det er, der er for stor, jo. Nej, nej. Jeg kan ikke tage ud i byen med dig, det kan jeg ikke, det der. Jeg synes, det er så meget cute. Men det er meget flot. Du ser smuk ud som gravid. Åh, tak, mus. Så blev jeg også gravid, hva? Det føles fedt. Men jeg kan godt se, hvad Mika siger. Den er måske lidt stor. Men altså, det kan også være tvillinger jo, ikke? Eller trillinger, eller sekslinger. Hvem ved? Det ved jeg ikke engang selv. Jeg er virkelig sulten, så jeg skal i hvert fald finde noget mad. Og i dag skal jeg også spise for to mennesker. Fordi jeg har en lille... Hvad skal han hedde, Mika? Eller hun? Er du seriøs? Okay, vi har så lige snakket omkring, hvad barnet skal hedde. Det tog os lang tid at beslutte. Barnet kommer til at hedde Albert Dyrlund Lind Schulz. Så lille Albert, vi glæder dig til, at du kommer ud af mors lille mause her. Hvad skal vi have æde? Ej, jeg magter simpelthen ikke have sådan en hækkedag i dag. Hvad laver du i mit køleskab? Okay, det her det er så vores køleskab. Nå ja, by the way, vi lige flyttet ned i vores anden lejlighed igen. Vi har jo faktisk boet i 2 måneder oppe på 4. sal i samme bygning her. Fordi vi fik en vandskade, så skulle vi have lavet gulvet. Og nu er gulvet blevet rigtig fint igen. Ej, hvor ser det klart ud det her. Vi venter faktisk lige et opkald, så vi vil lige vente, men personen, der skulle ringe, ringer ikke lige nu. Så nu vil vi altså spise noget mad. Og jeg har altså lyst til at starte min dag ud med en donut. Så der var jeg nogle spejlæg imens. Som gravid, så skal man jo spise ret meget. Og jeg ved godt, jeg sagde, at jeg vil spise sundt. Varieret mad er sund mad, har jeg altså fået ud. Plus, man snakker altså ret meget som gravid. Gør man ikke det? Jo, det er hormonerne, der er helt glad af. Nej, mine hormoner er bare helt op i ringe. Helt op i ringe. Den er faktisk rimelig god, den her. Nu ringer jeg altså lige til min mor, okay? Og så siger jeg til min mor, at jeg er gravid. Hun træt, ikke? Okay, jeg sender bare en besked til mor og skriver, hey, kan vi lige snakke sammen? Okay, nu har min mor lige skrevet, at vi godt kan snakke. Nu ringer jeg lige til hende. Er vi klar, eller hvad? Altså, jeg tror ikke, hun kommer til at hoppe på det, men det er meget sjovt alligevel. Hej mor. Jeg var lige nede i kælderen, men jeg hørte godt, der ringte nogen. Jeg skulle bare lige have sådan en Sunny Jolly. Sunny Jolly? Den hedder Sun Lolly. Ja. Sunny Jolly. Sunny Jolly. Ja, jeg skal. Hvad så? Hvad så? Det er bare fordi, at
Altså, vi vidste ikke helt, hvornår at vi kommer til Bornholm og sådan noget, så jeg ville gerne have sagt det sådan face to face, også fordi at sådan... Hvad? Er du gravid? Hvad? Ja. Det er løgn. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, mor. Jamen, du skal da bare have det, vel? Se, mor, jeg er seriøst blevet gravid. Okay, ja, det var også sjovt, ikke? Ja. Ja, du er meget på den, altså. Har du på den? Nej, ikke helt. Nej, okay, lidt. Jeg ved godt, at I vil vente. Og hvad så? Det var bare det. Ej, hvor du skør, altså. Nu har Mika altså lavet noget morgenmad til os. Så jeg får altså både en donut og en skive rugbrød med noget æg. Det er lidt svært, sådan, hvordan jeg lige skal sidde. Min mors reaktion, den var da meget sød, hva'? Men jeg tror heller ikke helt, hun troede på det. Men prøv at overveje, hun var sådan der, du skal da have barn. Jeg tænker lige at slå lidt stor mave, hvad hedder det? Slå lidt babymavse. Og så tænker jeg, det ville være en god idé, hvis man lige tager sådan en lille trænings-workout. Så måske finde en eller anden video på YouTube, hvor at nogen laver en pregnancy-workout. Og så følge den video. Jeg tror heller ikke, man må hoppe og sådan nogle ting for meget, når man er gravid. Fordi det kan ligesom gå ud over barnet. Og jeg snakker som om, jeg er gravid. Det er jeg bare. Det er du også, jo. Det er jeg jo. Det er du jo. Ja, det er jeg. Så vi ses til noget træning. Måske om en time eller sådan noget. Nu er der lige gået halvanden time cirka. Og jeg har fundet en tredje trimester, hvad hedder det? Semester. Men jeg har fundet et tredje semester pregnancy workout fra. Fordi det ved jeg ikke, er jeg i tredje semester? Fjerde måske? Ja, fjerde. Den tager måske 10 minutter eller sådan noget, den her workout. Så det burde kunne være nogenlunde til at klare. Ej, hvor ser det sød. Jeg har ikke rigtig noget træningstøj, så nu har jeg bare beholdt min kjole på. Og jeg har heller ikke rigtig nogen lette håndvægte, så jeg bruger også bare to små her drikkedunke. Så kan jeg mærke det så meget i min arm, det er sådan lidt pinligt. Ej. Bare sådan en skidestilling. Hey, jeg kunne mærke, at han spejlede. Mener du det? Han er ægte! Albert! Prøv mig, altså se, det ligner jo ikke. Det ligner da mega meget en rigtig mave. Det er hårdt! Jeg fik faktisk varmen af den der workout, selvom den var til gravide mennesker, og min mave overhovedet ikke er lige så tung som deres. Om lidt under en time tager Mika og jeg til København. Vi skal måske shoppe lidt, hvis det ikke bliver alt for akavet. Og så skal vi også spise noget sushi, fordi jeg har nemlig fundet noget information. Jeg fandt på en eller anden hjemmeside, der hedder alt.dk. Der fandt jeg en artikel om ting, man skulle huske, når man var gravid. Og der er sådan sindssygt mange, sådan 68 punkter eller sådan noget, men en af dem er så fisk. Og der står, fisk er sundt og indeholder vigtige vitaminer, mineraler og omega-3-fedtsyre, der er gode for hjernens udvikling. Spis fisk mindst 2 gange om ugen. Så ja, der står bare basically, at fisk er godt, når man er gravid også. Og bare generelt for mennesket. Og hvad er ikke lækre end sushi, når man snakker fisk? Så ja, for barnets skyld, for Alberts skyld, så skal vi have noget sushi i dag. Eller også er det bare for vores egen skyld, fordi vi elsker sushi. Men ja, Mika, skal vi lige have en snack eller et eller andet? Vores snacks i dag bliver så sønderlige. Til et spil sequence. Så seriøst, der er nogen, der kommer gående forbi, og det så ikke havde. Så er vi på farten. Jeg har fået jakke og en trøje på, og man kan tydeligt se, at jeg er gravid. Hold on, disguise på. Prøver ikke at blive genkendt. Det er lidt akavet, men det går. Ej, flot himmel, hva'? Så skal jeg bare ind og måske gå i en eller to butikker, og så bare spise noget sushi. Okay, det er lidt mere akavet, end hvad jeg faktisk lige havde troet. Vi er lige blevet opdaget første gang her på stationen. Jeg kan ikke. Selvom vi havde solbriller på og jakkeskæt, så er to piger, der opdagede os. Vi har så besluttet os for at droppe og tage i butikker, men så bare tage direkte hen på sushi-restauranten. Det er simpelthen for akavet. Og folk smiler til os. Der var sidst 2 kvinder med hver deres barnevogn, der gik forbi os og smilte og nikkede næsten. Okay. Den til at holde ud. Men lad os da lige se den smukke mause. Den er altså også bare stor, jo. Det er simpelthen for meget. Jasmine prøver at dække det til, mens vi går her i byen. Hun kan slet ikke. Så sidder vi på vores yndlings sushi sted. Jasmine har haft videoidéer om, at vi skal tage Superman-kostyme på. Hun har taget ud i byen. Ja, altså, det er droppet. Det er droppet helt, når hun finder ud af, hvor akavet det her bare er. Der er måske faktisk nogle af jer, der tænker sådan der, hvornår vi egentlig har børn. Nu kommer der vand. 2 sekunder. Men ja, i forhold til, hvornår vi sådan rigtig vil have børn, der går nok lige et par år. Og efter i dag går der nok flere år. Nej, vi kunne godt tænke os børn, men det, jeg tror, nu føler jeg også bare det akavet. Men det kommer det jo ikke til at men være. Det er sjovt, men det er sjovt at tænke på, at når du rigtig bliver gravid, så kommer du ikke til at være akavet. Nej. Det er mere det, at man ikke er gravid, at du lader som om du er gravid, så er det vildt akavet. Men ja, om et par år har vi nok en Albert Dyrlund Lenshus. Nej, det har vi ikke. Det bliver ikke bare roligt, det bliver ikke det navn. Så er vi kommet til det spændende moment. Det er altså vores forret. Dumplings. Vi har edamamebønner. Vi har tangsalat. Tempurarejer. Vi har forårsruller. Laksespyd. Bare for at have savnet Nozomi. Hej. Hov. Hej. Så har vi fået vores første omgang af sushi, så du skal bare give den gas, jo. Vi nåede faktisk ikke engang at starte på den ene sushi, før vi fik den anden fad. Ej, det er simpelthen for godt til at være sandt, det her. Mums. Nu tror jeg faktisk bare, vi spiser, og så vender jeg bare tilbage, når vi lige har hygget og spist lidt. See you later. Shit!
mand. Jeg tror aldrig, jeg har været så mæt før i mit liv. Vi endte med at æde sådan der for meget sushi i hvert fald. Så sad der i 3 timer. Og jeg havde det simpelthen for dårligt til at lave en vlog-update på vej hjem, sådan jeg var ved at brække mig. Altså hun var faktisk ved at brække sig på vej hjem. Konen er stadig gravid. Og babyen. Har han det godt? Far, jeg elsker dig. Der er ligesom en dobbelt pool her. Det er fordi babyen har sparket lidt hårdt her. Den ligner en tyk strus. Du har faktisk en god sammenligning. Men vi skal i hvert fald se noget X-Factor og spise nogle snacks. Fordi jeg skal snakke. Ej ja, du har brug for det. Og babyen har brug for det. Vores lille pige har brug for det. Vores lille dreng har brug for det. Nu blev jeg ked af det. Det er fordi jeg har humørsvingninger. Er det hormonerne? Hormonerne. Hvorfor slår jeg engelsk? Hormonerne. Glæder du dig til at være far? Ja, jeg glæder mig meget. Jeg glæder mig også til at være far. Hvordan har det følt sig at være gravid i dag? Har du kunne føle, at der var sådan ekstra vægt på? Nej, fordi det er jo bare luft. Hvis jeg havde haft en baby så stor, som den her mave er, så tror jeg, jeg ville have kunne mærke en del kilo forskel. Klarer den her? Skriv lige ned i kommentaren, hvis I tror, vi bliver gode forældre. Ej, vi kommer til at tage det meget mere seriøst, når vi en dag vælger for børn. Hold fast, hvor har jeg næsten ikke oplevet noget så akavet i mit liv. Ja, vi blev begge to lidt overrasket over, hvor akavet det egentlig var. Nej, det var så akavet. Ja, det var så akavet at gå offentligt rundt og være sådan lige nu pranker jeg alle med, at jeg er gravid, og de ved det ikke engang. Du skal sørge for, at barnet er sundt. Man ser det. Nej, gør lige som mig. Okay, jeg tror, det er nok træning. Men ja, vi har ikke så mange andre planer for i aften. Klokken er faktisk blevet lidt over 9 nu. Så er der X-Factor. Woo! Klokken er blevet 10:30. Nej. Den sidder ikke så godt længere, men den er der. Og du har været så emotional i dag, ikke? Jo, jeg har grædt hele dagen og haft svedeture og humørsvingninger. Og du har været ude og brækket mig hele dagen. Så blev klokken også over 12, og nu er vi godt på vej i seng. Og så skal jeg også til at sige goodbye til min lille store stomach her. Det var sådan set dagen i dag, hvor jeg var gravid. Jeg håber, I synes, det har været hyggeligt at se med. I må endelig like den her video, hvis I vil have flere lignende videoer. Husk også at abonnere til min kanal og trykke på klokken. Følg mig på Instagram. Jeg synes alligevel, det var sjovt at prøve, selvom det ikke var sådan der at leve 100% som en gravid. Så har jeg alligevel gået rundt med denne kæmpe mave i en hel dag. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!